også har flere funktioner. Og den er rigtig god som en primer, inden man lægger sin mascara. Og så er den rigtig god til også lige at forsere brynene. Og så har den utrolig mange næringsstoffer og mineraler, som både giver fugt til bryn og vipper. Og selvfølgelig, hvis man har lyst til at have en mascarafri dag, så har du stadig effekten af de buede vipper og de friserede bryn.